En kommentar. Hvor var vi tog den sorte ned inden? Langt sorte. Dem herovre. Det er herovre. Ja, det er vi. Ja, det er vi. Det er vi, ikke? Yes. Ja, vi er lige kommet med den der. Ja, tak. 54 eller 64 står derovre. Nå, lille Nikolaj. Ja, Carsten. Sikke en dag, var. Ja, Og har vi haft det dejligt. jeg synes, jeg har haft en dejlig dag Ja. i Alperne. Ja, det vil jeg også sige. Ja. Og nu sidder vi og venter på en dejlig øl. Og der har været, hvis jeg regner den her pause med, og når jeg kører herfra, så vil jeg sige, så har jeg været tilpas med pauser. Okay, tilpas med pauser. Ja, jeg har set frem til den her nemlig. Og nu skal vi have en øl. Ja. Og Tierdyret, han løb. Han er ude at løbe for sig selv. Ja, Jens. Jens. Ja, Og Peter, han er på toilettet. igen. Han er i hvert fald nede og tjekke toiletterne, om de er pæne. Ja. Og Christian, han henter øl. Han er der bajer. Ja. Det er dejligt med Peter. Han ved nu, hvor de pæne toiletter er i hele området. Ja. Så hvis vi er nogle steder og siger, jeg skal på toilettet, hvor skal jeg komme, Peter? Så kan Peter sige, vi venter lige lidt, fordi derovre, det er lidt pænere. Det synes jeg er meget rart at vide. Og sådan har vi alle vores kompetencer. Ikke? Ja, det er fuldstændig rigtigt, Carsten. Over and out. Yes.